Hello, ladies and gentlemen. My name is Johnny to Jesus. I'll make the fish video. Velkommen til renovationsprojektet over Mallen, for der er virkelig sket noget herinde. Der er blevet ændret en del i de her akvarier, og I kan se, der står 4 lamper herover. Kæmpe store Lumax lamper, men det er faktisk de gamle lamper, der er deri, fordi at jeg har købt 4 nye, og de er sat i akvariet. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det burde I kunne, men der er 3 akvarier her, ikke også? Og kan I se, at det er almindeligt plant belysning, som bare sådan lyser op meget bredspektrummet med sådan et godt naturligt lys. Det her, det er klart sådan mere blåligt, og det her, det er mere sådan rød-gulligt. Okay, kan I se det? Kæmpe stor forskel. Samme akvarier, forskelligt lys, og selvfølgelig også lidt bundlag og sådan noget er også anderledes. Men det sjove er, at baggrunden i det der akvarie og baggrunden i det der akvarie, de er akkurat ens. Det er begge to sådan en 3D-agtig baggrund. Men det ser bare så forskelligt ud på grund af lyset og bundlaget. Er det ikke vildt? Ja, så der er kommet mere blåt lys heri, og det er der, fordi at ham her, min Texas ret store bøf, som jeg har fået tilbage, efter han lige har været på familieophold i et stykke tid, han skulle lige have noget ordentligt lys. Så han har fået noget blåt lys nu, hvor han virkelig kan føre sig frem og spille med musklerne og vise, hvor flot han er. Og det synes jeg virkelig også allerede, han gør. De kommer bare til at se så meget mere vilde ud, når de er under blåt lys Texas. Og det her det er jo den almindelige green blue Texas, hvad man vil kalde den. Og ved siden af, der har jeg mere gult rødligt lys. Det ser gulligt ud, men det er faktisk mere det røde spektrum, der er fyret op for. Men det kommer til at blive mere gulligt. Og der har jeg faktisk også nogle Texas. Jeg fik 4. Jeg fik min han tilbage, og så fik jeg 3 lidt mindre Texas, og det var egentlig bare fordi jeg prøvede på at ramme en hund til ham. Lige nu der går han med en herinde, som jeg synes han havde interesse for, men han har været lidt hård ved hende. Jeg håber i hvert fald det er en hende. Hun er derinde bag planten og kan ikke rigtig komme frem. Og jeg er heller ikke sikker på om de er kompatible eller hvordan og hvorledes. Så jeg tænker faktisk i dag at jeg vil have de 2 Texas op herfra, og så vil jeg have dem hen igen, og så prøve at se, hvem af dem har han bedst kompatibilitet med, hvem er han mest kompatibel med. Og det skal selvfølgelig ikke være på den måde, for nu kan jeg se, at han har været lidt hård ved hende. Hun står henne i hjørnet og gemmer sig. Så jeg vil have jeg bliver nødt til at have nogle huler af eller andet slags, og jeg er heller ikke sikker på de her dragesten, jeg egentlig sådan helt kan lide dem her. I'm not quite sure that I like them. Så jeg tror måske de skal ud igen, og så skal jeg et eller andet i, og så skal der bare være nogle huler. Jeg troede faktisk også, de Texas jeg ville få var mindre endnu. Prøv at overveje, hvor bleg den her er. Den går i lys sand, og så lyst lys. Den er bare sådan helt bleg. I forhold til ham her, han er bare sådan helt mørk. De er federe, når de er sådan her. Så de er så federe ude. Men den der hule havde jeg jo sat i, sådan at de netop kunne trække sig hunderne. Men de er faktisk for store til at kunne komme ind i hullet, som man siger. Så det hjælper absolut ikke. Så jeg tror, vi skal have fingrene ned i det her akvarie, og så lave en bedre løsning. Ja, vi kan prøve at se her. Hun har lige været fremme i akvariet. Jeg har lige fodret lidt, hvor hun altså også var oppe lige at kigge efter lidt mad. Hun ligger der bag både indtaget til pumpen og termometeret. Hun har det fint nok, men hun er presset væk og gemmer sig, og det er selvfølgelig ikke holdbart på sigt, det der. Så det skal vi lige have fikset. Og jeg er ikke helt sikker på, at jeg har hvad der lige skal til for at lave noget ordentligt huleværk til dem. Så det bliver lidt spændende, hvordan jeg lige får gjort det. Men vi skal i hvert fald lige have dem her op. Jeg synes ellers, det er meget nice, at jeg har fået lavet med de falske planter her. Og sådan hele setupet herinde. Jeg synes, det er ret lækkert. Men det skal vi lige have fikset. De skal op, og så skal de derover i, og så skal de have masser af gemmesteder. Og så håber vi på, at han sådan ligesom får 2 af dem banket lidt til siden, og så er der en af dem, han accepterer, og så er det et par. Og så kommer det problemet bare, så skal man lige have fanget de korrekte. Fordi der var nemlig en hund, som jeg synes, han havde allerede tævet 2 op. Der var en nede i bunden af akvariet, og en oppe i hjørnet, og så var der en, han godt sådan kunne acceptere, som han svømmede lidt med herover. Og jeg var ret sikker på, at det er den hund forhåbentlig, som er der endnu, men jeg er ikke 100% sikker, fordi så prøver man at fange dem, og så tonser de rundt, og så mener man, at det var den der, og man tror, det var den der, men jeg er sgu ikke sikker på, om jeg fangede den rigtigt. Så jeg tror lige, jeg prøver igen, den her gang med flere huler, så de rent faktisk kan komme væk hunderne, så han ikke er for hård ved dem. Og plus, hvis vi får flere hunder i, så spreder det også aggressionen, så det ikke kun går ud over hende over i hjørnet. Så that is the plan. Er det ikke rigtigt, mine Leonsi? Og derudover så går det fantastisk med dem her. De bliver fodret, jeg ved ikke om I kan se det fra sidste video, at de sådan er blevet større. De bliver fodret sådan rundt regnet 5 gange om dagen. Og det her, det er jo min... hvis jeg kan finde en af dem. Det er lidt svært at finde dem. Der.
Og det her, det er jo min Red Texas, og de bliver virkelig, virkelig red. Jeg viste forældrene i sidste video. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme, at de er blevet større. Men det er de. Sidst jeg filmede, der tror jeg faktisk stadigvæk, de lå på bunden med deres æggeblommer og bare sådan chillet. Men nu der svømmer de altså aktivt rundt i akvariet. Og når jeg fodrer, så svømmer de også op efter maden ved overfladen og er sådan... De ligger ikke bare med deres æggeblomme længere, de svømmer aktivt rundt i akvariet. Men det går godt nok... jeg synes jo tit, man hører det der med, oh my god, de vokser. Altså, men når de var så små, som de var, så synes jeg godt nok alligevel, det tager lidt tid, før der sker noget som helst. Men jeg har stadigvæk alle 9. Jeg fik jo 12, og inden for det første døgn, der mistede jeg 3 stykker. Så jeg havde 9. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6... Der er en over bag ved pumpen der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg tror stadigvæk, jeg har alle 9. Så det er kind of cool. Det er en rigtig god gruppe. Selv hvis jeg skulle miste nogle flere svinget, så bliver det en rigtig god gruppe, hvor jeg forhåbentlig kan få parret nogen ud. Og det er jo så netop meningen, hvis ikke allerede man har regnet det ud. Jeg sagde det også i sidste video, at her har vi det naturlige lys med Leoncien. Det blå lys til den blå Texas, de hedder Green Texas, men den blå Escondido Dida Texas, og så er det den gule, røde Texas herovre ved siden af. Det er det, der er planen, så vi skal have de 2 Texas varianter her. Så de går i det røde lys, og de går i det blå lys. Det er det, der ligesom er planen for det hele. Og hvem end det var, det sagde det til mig, at den der kobberbåndsfisk, jeg havde her i, han ville give det nogle måneder, og så var han sikker på, at den døde af sult, fordi de var så svære at få til at spise noget, og jeg skulle nok komme af med den. Jeg har fået den til at spise masser af Artemia, men jeg er ked af det, bror, man. Du fik sgu ret. Jeg har ikke set den i en uge. Så det var så mit første casualty i mit saltvandsakvarie. Og det er faktisk også, jeg kan ikke finde den. Den er jo svømmet ind imellem sprækkerne et eller andet sted, og så har den lagt sig til at dø, I guess. Jeg går ud fra, det kan også godt være, jeg har jo noget krabbeværk og noget. Det kan godt være, at den sådan har spist nogle af resterne, eller hvordan siger man. Men jeg kan se, at jeg også er begyndt at få lidt af det her, som vist nok er cyanobakterier. Og det er nok, fordi jeg har haft en opblomstring af noget pis og lort, og det er nok, fordi den ligger derinde og forpester akvariet lidt. Så det er min første casualty i det her akvarie. Måske også lidt dumt at købe en så svær fisk. Men jeg var faktisk ikke klar over, at den var så svær. Jeg snakkede også lidt med ham, der solgte den, og ja, han var selvfølgelig sælger, og han var bare sådan, nej, det var... Men jeg kunne godt forstå, at dengang jeg læste lidt op på det, at den var faktisk expert level, når det gælder saltvandsfisk. Den var rigtig svær at holde. Den tog ellers masser af Artemia, men den gik sgu til alligevel. Så det er mit første casualty i saltvandsakvariet. Nå, jeg synes, vi skal komme ud af i garagen og lige se, hvad vi kan stjæle fra nogle andre akvarier, eller hvad jeg har, som jeg ikke bruger. Jeg tror nemlig, jeg bruger næsten alt mit pynt nu, og jeg skal altså have lavet nogle huler til det der. Ej, jeg glæder mig også virkelig. Jeg glæder mig virkelig til at vise jer en specifik fisk. Jeg skal lige have min telefon med, så jeg rent faktisk lige kan få tændt noget lys og noget derude. Jeg glæder mig virkelig til at vise jer en fisk. 2 sekunder. Skulle lige have lidt. Kakse for en dag. Og jo forresten, jeg lavede jo en vlog, hvor jeg installerede den her. Den er jo så automatisk. Jeg har slået fjernsyn og det hele til, så jeg kan ro alle mulige eksotiske steder. Masser af lyd og alt muligt godt. Og den er så smart, at når man roer, ikke også, så tænder den bare, og så er din træning i gang. Så tænder displayet her, kan I se det? Kan I se displayet bare tænder? Nej, heller ikke mig. Den er simpelthen stoppet med at tælle. Jeg kan godt tænde den. Ikke også? Og så kan jeg endda quickstart sådan manuelt, ikke også? Men, prøv at se time. Prøv at se. Nope. Distance. Nope. Det er bare 0. 0. Kalorier. 0. Så jeg kan godt tænde den. Men den registrerer, og det er antal tag, altså counts, antal træk, jeg har taget. Pulsen er selvfølgelig ikke available, fordi jeg ikke lige har sådan et ur på, eller sådan et bælte. Så den kan godt tænde, der er strøm, og den er funktionel, jeg kan ro på den. Men den tæller ikke længere. Den kan ikke tælle, at jeg roer. Så jeg tror, der er gået den der magnettæller indeni, eller et eller andet, og jeg har brugt den 3 gange. Og nu står jeg her. Og jeg kan selvfølgelig skrive til kundeservice og få den byttet, men det er også bare sådan lidt... Jeg har brugt sygt lang tid på, jeg brugte en hel dag på at lave alt det derinde, og
og samle det og pisse og lort. Nu skal jeg til at gå igennem alt muligt med at få en ny, og så skal jeg til at samle den, og hvis ikke de faktisk vil have, at jeg sætter den gamle ind, men det tænker jeg simpelthen ikke, de kunne finde på. Skal du lige med ud, han har frisk luft? Det var godt. Det var godt. Har du lagt dig sovet lidt? Hun bliver altid lukket ind, når vi ikke er hjemme. Bliver hun lige lukket inde. Jeg har været kortvarigt ud af huset i dag, og Janni, min kæreste, hun er på arbejde, så lukker vi hende altså lige ind. En ting det er, at jeg tror faktisk, hun finder rigtig meget tryghed i det. Hun lægger sig bare til at sove. Men noget andet er, at hun er simpelthen stadigvæk en valgbrønd bandit. Så når ikke vi er hjemme, vi har faktisk eksperimenteret med, at nu er hun jo også blevet noget ældre. Vi har haft hende nogle måneder og sådan. Ikke? Så har vi prøvet og ikke lukke hende væk. Så hun bare væltede en af Jannis planter fra vinduerne. Og ikke nok med, at hun har væltet den ned i sofaen. Så har hun bagefter taget planten, efter hun har væltet den ned fra sofaen. Og så har hun bare flået planten ud af potten og bare løbet rundt i hele huset med den. Ja. Det var så mig, der kom hjem til det. Jeg havde 2 trætte børn. Jeg tror faktisk, det var vi havde været et eller andet sted henne, tror jeg. Og Janni, hun havde lukkevagt, så hun kom sent hjem. Og så var det mig, der kom hjem sammen med 2 meget trætte børn. Og vi skulle bare direkte på hovedet i seng. Og det var virkelig sådan, akut babu. Så kommer vi hjem, og så ligger der bare jord over hele huset. Og det var bare sådan, fedt, så skal jeg til at rydde det op. Men det går mega godt ellers med fiskene. Her der har vi vores Trimax, vi har vores Battlescard, vores Field Tested Trimaculatum her, som jeg har fundet ud af faktisk helt korrekt latin hedder Trimaculatus, og ikke Trimaculatum. Han har stadigvæk alle sine Battlescars, men han overlevede, hvilket er kind of cool. Og så har vi hans hund. Jeg har faktisk set, at han har sådan lidt mærker her på siden. Han har faktisk fået nogle nye scars. Og det er fordi, han har jagtet hunden så meget, at han har skåret sig på nogle af kanterne i det akvarie her, hvilket er helt sindssygt. Altså, der er ikke kanter i akvariet som i glasskår, men kanterne på nogle af pyntetingene, som hun kan gå ned i, men han ikke kan. Men de er altså kommet her til nu, hvor at, hun sagtens kan være ude. I starten, der kunne hun ikke være ude, fordi han altid jagtede hende og var, især han er stadigvæk meget interesseret. Hun får ikke rigtig lov til at gå nogen steder, men hun kan i det mindste være ude nu. Det plejer hun ikke kunne. Hun plejer virkelig at gemme sig meget, fordi han altid bare vil hen og sige, hvad så, skal vi parre? Jeg er bare klar på nogle ting. Han er liderkald, ham der. Men det går mega godt med dem. Desværre ingen tegn til noget som helst. Jeg har jo prøvet før. Prøv at se der. Ej, hvor vildt, vi lige får det på kamera. Okay. Det er faktisk typisk noget, jeg har opdaget, at når man tænder lyset, så er det som om, du ved, så sker der lige et eller andet. Han er helt oppe at flyve nu. Alt står bare ude på ham. Finner, gælder, mund. Og det her, det er altså ikke aggression. Det er mere sådan, det er horniness. Fordi at han kunne jo bare bide hende, hvis han ville. Altså, han har allerede fået hende ind i et hjørne. Men det er ikke det, han er interesseret i. Han vil bare rigtig gerne parre. Og det gider hun bare overhovedet ikke. Men som jeg sagde, desværre er der ikke lykkes noget endnu. Og det er nok hende, som ikke rigtig... hun gider sgu ikke rigtigt, hvilket er træls. Det er lidt irriterende. Men vi må håbe, der sker et eller andet. Det kunne være så fedt at få Trimaculatum-unger. Men hun gider sgu ikke rigtigt. Hun har faktisk nogle vilde øjne. Hun har sådan helt røde øjne. Desværre, men jeg har jo prøvet en gang, dengang de gik kortvej over i mit 900 liters på et tidspunkt, fordi at jeg havde pladsen til det kortvej, så fik de lige lov til at gå der sammen. Og der gravede han jo ud i sandet og alt muligt, og prøvede at lokke hende hen og sådan noget. Det har jeg ikke set her. Jeg har ikke set, at han har gjort en redeplads klar med sandet eller gruset. Det har jeg ikke set her, ja. Men han er meget interesseret i hende. Desværre så er det ikke sådan super duper gengældt. Okay. Derudover, en af de flotteste fisk, jeg har. Dem her, det var nogle af de nyeste. Det er min Starry Night Cichlid. Polleneye hedder de. De er blevet lidt mere tilvændet akvariet. I kan se her. Det her, det er på grund af, at han er sulten. Jeg har stadigvæk nogle af hunderne. Jeg tror, der går 6 heri. Det der er den store dominerende han. Han er altid ude. Jeg tror måske, det er hans hund faktisk. Men jeg er ikke helt sikker endnu. Men der går 4 mere, som bare gemmer sig
inde i pyntetingene. Og ham her, det er så den store dominerende han. Og han er ude konstant nu. Tigger efter mad og er virkelig faldet til. Prøv lige at se de der detaljer. Holy moly, han er flot. Ja. Så det er cool. Jeg ved ikke, om jeg snart er ved at være der, hvor jeg tør at fjerne resten. Jeg går ud fra siden hun er ude, og gerne må være ude, at det er den hund, han er mest kompatibel med. Jeg ved godt, han lige jagede hende væk før, men jeg går ud fra, det er den hund, han er mest kompatibel med, fordi hun er den eneste, der sådan får lov til at være ude. Men I kan godt se, lige når jeg stikker et net ned her, så skynder hun sig ind og gemmer sig i grotten. Jeg tror, han er lidt for stor til at gå i de fleste af grotterne, som man siger. Men lige snart hun fiser ind og bliver endnu mere bleg, end hun er nu, gemmer sig i grotten, så er det lidt svært at skelne hende fra de andre hunder. Og det er også det, jeg har haft problemer med Texasen derinde. At det er lidt svært, når de så blander sig, og de er i samme størrelse, og de alle sammen bliver bange og blege, så er det lidt svært at kende forskel på dem. Så han er lidt efter hende der, men jeg tror stadigvæk, det er den mest kompatible. Læg mærke til, at hun har den der sort plet ved rygfinnen. Lige der, den der plet der ved rygfinnen. Typisk tegn på en hund. Og det kan man rent faktisk se, fordi hun ikke er sort. Men hun bliver også mørk. Ikke lige så voldsom som ham, men tæt på. Jeg har set et voksen par, og der bliver hunden altså også mørk. Jeg er ret sikker på, det der det er en hund. Og at... jeg kan også se, at han er lidt aggressiv og vil gerne have hende væk. Men jeg tror, de andre, de kan slet ikke få lov til at være ude. Det kan hun trods alt. Så det kunne være fedt, hvis jeg kunne få lov til at isolere dem. Men det kræver, at jeg fanger de andre. Herinde, der havde jeg lidt problemer med min... det her, det er... den er gået ind i grotten, som man siger. Det er da et godt tegn. Jeg havde et problem med min sidste Rivolatus. De fik maveproblemer. De fik rigtig meget maveproblemer. Og dem endte jeg med at simpelthen aflive, fordi deres mave blev sådan helt indsnævret. Og de spiste slet ikke. Og det ene og det andet. Men nu har jeg fået en han og en hund igen. I omtrent samme størrelse som de andre. Og de virker sådan rimelig kompatible. I kan se, at den også lige var inde i hulen der. Det er faktisk første gang, jeg har set dem gøre det. De har også lavet her, som I kan se her. Kan I se, han nærmest går lidt ned der. De har lavet sådan en lille roeplads, sådan en lille udhulning i akvariet her. Også rigtig god tegn. Og så har mine Cubans, de er virkelig også blevet... Altså jeg vidste, at den var gal med de der Green Terror, fordi de her Cubans, de var nok halv størrelse af min Green Terror, dengang jeg fik dem. Og nu der er de jo nærmest samme størrelse. Men prøv lige at se, de bliver sådan helt hvide med sorte prikker. Og det kan man faktisk godt ane nu, det der spættede skakbrætsmønster, de får. Og det glemte jeg faktisk helt at snakke om, fordi der er jo indenfor i mine 3 akvarier, hvis vi tager dem sådan her, så gik Leontian jo derover, og så går der den store Green Texas her, og så har jeg gjort klar til Red Texas herover. Men i det akvarie helt over, der plejede der jo at gå de der Black Nasty, kan du huske dem Hattiensis, jeg snakkede om, som minder rigtig meget om Cuban, bare de bliver større og mere vilde. Jeg snakkede om i sidste video, at de har lidt det der problem med, at de får Haitian bloat, at man skal fodre dem meget specifikt og forsigtigt, ellers så kan de få maveproblemer, og jeg er sådan lidt, jeg har haft mange fisk, må det ikke det nok går, jeg starter bare stille og roligt ud, og fodrer dem ikke så meget, fodrer dem faktisk kun hver anden dag. De blev oppustet og døde inden for den første uge, tror jeg. Rigtig sindssygt. Altså, jeg har aldrig set så følsom en fisk. Det var helt sindssygt. Det var faktisk skræmmende. Så ja, de er desværre GG. Dem her, de kommer så til at minde rigtig meget om. De bliver bare ikke lige så store, men de er heller ikke lige så svære at holde, og de er heller ikke lige så aggressive. Sidste gang, der havde jeg vist nok et par af dem her indenfor. Der tog jeg nemlig den store han her. Det er min Friedrich Stahli. De bliver også kaldt Freddy's, en par Chromis. De bliver sådan helt guld. Her har vi en han mere. Jeg tog en han, og så hvad jeg tror er en af de eneste hunder. Jeg tror den helt lille her, tror jeg er en hund, og så tror jeg også den der er en hund. Og så er der ellers 3 ret store hanner, men jeg tog den største han, som er ham her. Prøv at se hans pukkel over hovedet, han er klart større end de andre. Han er ordentlig skur. Ham tog jeg så, hvad jeg troede der var en hund, og så satte jeg dem sammen indenfor. Igen, jeg har lidt buffer-akvarier, så jeg kan sådan flytte dem lidt. Og det er jeg virkelig glad for. Fordi havde jeg taget det store skridt, hvor jeg simpelthen kom af med, nu har jeg 5 dage, hvis jeg kom af med de 3 andre, og så bare satte 2 sammen, som jeg var ret sikker på var en han og en hund, og så det ikke var lykkes, så stod jeg jo der med et ikke-kompatibelt par, og havde ikke flere fisk at blande med.
Så det prøvede jeg, og det fungerede slet ikke. Altså det fungerede slet ikke. Ham der, ikke også? Jeg gav hende, jeg ved ikke hvor mange muligheder for huler og det ene og det andet. Han gav hende slet ikke. Altså hun måtte ikke være nogen steder. I sådan en grad, at jeg var helt i tvivl om det var en hund. Det var den mindste af dem her over til højre. Jeg tror det var den der. Og det kan jo også godt være, at det bare er en lille han. Men jeg har simpelthen tænkt mig, om jeg skulle tage den helt lille, som er den der. Den allermindste af dem. Den er jo fra samme gruppe, men er klart mindst. Kunne det så være, fordi det er en hund, eller er det bare en totalt underudviklet han? Det ved jeg ikke. Men jeg er i hvert fald sikker på, at de her kæmpe brød her med de her store hoveder, de allerede har, det er jo bare ungefisk, at det er hanner. Men det lykkedes simpelthen ikke, og heldigvis så havde jeg de her buffer-akvarier, så jeg kunne skille dem af igen, og nu må jeg lige prøve forfra. Jeg tror, jeg prøver den store han, og så hende den helt lille måske. Prøv at blande det sådan, se om det kan lykkes. Ja. Men lige nu har jeg faktisk ikke et led i buffer-akvarier, fordi jeg har min Texas derinde i 2 akvarier. De skal lige sætte sammen igen, indtil jeg finder ud af, hvem der virkelig er et par. Okay. Herover der går det fantastisk. Hunden derovre, Trimaculatum, hun var jo lidt nederen. Hun gider sgu ikke rigtig noget. Det lyder også lidt voldsomt, det skal hun selvfølgelig selv bestemme. Men hende her, hun gør. Lige nu synes jeg faktisk ikke, hun har ret pæne farver. Hun plejer at være meget pænere i farverne, men prøv at se, hvor markeret hun er. Sadlerne hen over ryggen. Hun er egentlig ikke specielt gul nu. Jeg synes, hun plejer at være meget mere gul. Hun er faktisk ikke særlig flot nu i forhold til, hvad hun plejer, og det siger måske lidt om, hvor flot hun egentlig er, når hun sådan virkelig er i yngledragt. Fordi hun er stadigvæk sådan rimelig flot nu, synes jeg. Og han er der. Også et ordentligt skur. De bliver jo rigtig store, dem her. De kan blive op til næsten en halv meter, hannerne. Og det er mit Red Terror par, og de er mega kompatible. De har ikke ynglet endnu af hvad jeg ved. Jeg ved jo ikke helt, hvad de laver inde i den stamme der, for der kan de virkelig gemme sig. Men jeg tror ikke, de har ynglet endnu. Men de er meget kompatible. De svømmer næsten altid sammen. De er næsten altid det samme sted i akvariet. Altså de er altid sådan inden for rækkevidde af hinanden. Uanset om de svømmer herover eller derover eller inde bagved, så svømmer de næsten altid sådan meget tæt på hinanden. Og det er simpelthen bare lykkes godt med dem. De har ikke ynglet endnu, og det er jeg overhovedet ikke bekymret for, fordi de er virkelig bare, de er super bonded, og jeg er overhovedet ikke bekymret for det. Jeg tror simpelthen, at det skal nok komme. Prøv at se, hvor flot hun er. Altså lige nu er hun ikke så flot, men prøv lige at se hende sådan, altså man kan tydeligt se, at hun sådan er ved at være klar til lege. I forhold til, altså hunderne ligner jo faktisk hannerne i lang tid, men det gør hun eddermame ikke længere. Så det er fedt. Altså jeg kan jo faktisk ikke vide, om de har lavet unger inde i træstammen derinde. Det er jo meget gemt, så det kan være, at lige pludselig svømmer et eller andet ud. Det kan godt være, at der ligger æg derinde. Jeg tror det dog ikke, fordi så plejer der altid at være en af dem, som forsvarer æggene. Men der har været perioder, hvor jeg ikke sådan har, altså hvor han nærmest ikke ville forlade træstammen. Så you never know, om der lige pludselig kommer små unger dryssende ud. Men indtil videre har jeg i hvert fald ikke set nogen unger. Så har jeg min Ombi. Og vi kan snakke om, at de der Red Tigers derinde, de vokser lidt langsomt, men de var jo så også mikro, og nu er de alligevel blevet lidt større, ikke? De her Ombis, det er for sindssygt, som de vokser. De kan vokse helt op til 2,5 cm om måneden. De bliver jo 60-70 cm, ligesom Dovine herhenne gør. Kongen af Sydamerika. Det er kongen af Centralamerika, altså lige under USA. Imellem USA og Nordamerika, som vi kender det, og så Sydamerika, lige imellem der Centralamerika. Det der Dovine er. Det her det er Sydamerika, altså nedenunder Bad Bunny og Shakiras hjemsted. Og de vokser saftsus med meget, synes jeg. Altså dengang jeg fik dem, var de så lille, at jeg sådan, eller så små hedder det jo, det har jeg lært af jer, at jeg nærmest ikke kunne se, hvad det skulle forestille. Altså det lignede slet ikke en fisk. Men nu synes jeg faktisk, at der er ret meget fisk over dem. Så meget, at jeg faktisk synes, de er lidt sådan større af dem, som jo nok er hanner. Prøv at se mønstrene, man kan sådan begynde at ane mønstrene på dem, og jeg er også sådan lige ved, om de sådan snart kan begynde at have farver og sådan noget. Jeg synes virkelig, de... Prøv at se, den har faktisk lidt rød finde, den der. Ej, det har jeg faktisk aldrig set. Det kan man tydeligt se på kameraet. Den har faktisk lidt rød finde, og på toppen, kan I se det? Det var det, jeg lige skulle til at sige, at jeg tror næsten allerede snart, de begynder at have en lille smule farve. De bliver jo blå, så meget farve har de i hvert fald heller ikke, for den er ikke blå, den der. Men den har rød finde, det kan jeg da se. Det er sindssygt. Og de går her stadigvæk, alle sammen. Var det den her, vi lige filmede? Den er så ret stor, den der. Der er i hvert fald noget rødt på finden. De vokser virkelig meget.
jeg kan sådan fysisk se, at de er vokset. Og det er svært, når man ser fiskene mange gange om dagen. Jeg fodrer herude, er jeg begyndt at prøve at fodre i hvert fald 2 gange, nogle gange 3 gange. Især for at få de her ombis til at vokse, og også for at få dovvejen til at vokse over. Ja, eller bare for at få dem alle. Altså, jeg fodrer alle akvarierne, og det gør jeg i hvert fald 2 gange, nogle gange 3 gange. Indenfor fodrer jeg de der Red Texas 5 gange i hvert fald. Så jeg begynder at sætte fodringerne op herude. Og så jeg ser jo fiskene mange gange om dagen, men jeg kan fysisk se dem, der de er blevet større, selvom jeg sådan går og kigger på dem hver dag. Man kender jo det der klassiske eksempel med, hvis ikke man har set nogen i lang tid, så lige pludselig har de fået skæg, eller hvis ikke man har set nogen børn i lang tid, så lige pludselig er de blevet meget højere og sådan noget. Men når man kigger på noget hver dag, så er det svært at se, at de vokser. Men jeg kan se, at de vokser. Altså sådan, det er lige før jeg kan se i real time, at de sådan bliver større. Det er helt åndssvagt, så meget de vokser. Så nu må vi se, hvornår de begynder at få en lille smule blålig farve. Der er nok stadigvæk lidt tid til endnu, men de deler med fede. Det bliver godt. Så har vi herover dovvejen. Jeg skal lige have switchet mit kamera her. Mit kamera vil ikke længere zoome, sådan der. Og det er en lidt sværere opgave at lige få lov til at filme dem, fordi de er noget sky. Der plejer altid at ligge en der, og så ligger han et eller andet sted. De skal lige vende sig til kameraet, men hun er der. Jeg ved ikke, om I kunne ane snuden af hende. Jo, hun er der. Der er hun gemmer sig, og ikke nødvendigvis for mig, nok mere for ham. Hun har fået den der. Det var den samme, som der var indenfor til Texasene. De er bare for store til den. Men hun bruger den der rigtig meget, og med vilje har jeg stablet de der ruiner sådan op ad den og lidt ovenpå, sådan at der er en masse huller her, som hun kan være i, men jeg allerede tror, han er ved at være for stor til at komme ind i, som man siger, fordi han er bare, han bokser sat med. Altså det er ligesom omvendt over. Ham her, ikke også, han var en tredjedel, tror jeg næsten, af de der Red Terror dernede, Festeren, som går helt ned, det par, der går dernede, han var nok ikke engang en tredjedel af dem, altså. Og han er snart lige så stor som min Red Terror han dernede. Altså det går så latterligt hurtigt. Han er her. Prøv at se, han har allerede fået blå farver i sig halen. Nu er han lidt bange, fordi han er ikke så vant til kamera, som de andre fisk er. Han er ikke bange for mig, men han er bange for kameraet. Men han har allerede fået noget blå finde, og er virkelig bare blevet en... Altså jeg tror, han er næsten lige så stor som min Red Terror han dernede. Og min Red Terror han havde altså masser af farver og så videre, dengang jeg fik dovvejen. Og der var dovvejen altså... Altså jeg kan sige så meget. Den her Red Terror han, ikke også? Og hun har fået endnu mere farve nu. Det er sjovt, hvordan det sådan lige kan... Prøv at se, nu er hun faktisk ved at være flot. Den her Red Terror han... Jeg kan sige lidt om, hvor stor han faktisk har været. Fordi ham her, ikke også, min Red Terror, han gik i det akvarie der, dengang det var et blandet rovfiskakvarie. Dengang min Trimaculatum gik der, min Midas gik der, min alt muligt gik der. Der gik han der. Han kunne overleve i det akvarie, så meget størrelse havde han dengang. Ikke også? Og de vokser faktisk notorisk ret langsomt. Men han kunne gå i det akvarie sammen med Trimaculatum og alle de andre stjernepsykopater, fordi det var han stor nok til. Han kunne sådan godt klare sig, og hvis der gik helt galt, så kunne han gemme sig, men han blev ikke spist. Men nu, altså der er dovvejen næsten lige så stor som ham. Så hurtigt vokser den. Og da jeg fik dovvejen, var den altså der var meget lille. Så det er sindssygt. Så hurtigt de vokser. Jeg vil rigtig gerne lige vise jer det her, hvis mit kamera lige vil makke ret. Han er meget hissig ham her. Det ender nok med, at hun går ind og gemmer sig ind længe. Han er meget ivrig her, efter jeg tændte lyset. Og det var faktisk sjovt. Jeg har lige sagt det med sandet. Det er sjovt, at det lige sker på kamera. Prøv at se der. What? Det er da for sindssygt. Det er først... I får det hele på kamera. Jeg har ikke set det der før. Jeg lå faktisk godt mærke til, at det var som om, der var en lille udhuling af sandet der. Men jeg tænkte ikke, det var noget særligt. Jeg så det faktisk godt, dengang vi kom herind. Og jeg var også lidt, om jeg lige skulle nævne det, men jeg troede faktisk bare, det var tilfældigt, at der lige var lidt... Ej, okay, prøv at se, som han ryster hovedet. Han gør sig virkelig til. Det er et rigtig god tegn. Jeg har bare lige brug for, at hun accepterer ham og går med på det. Men i det mindste, så gemmer hun sig ikke konstant. Hun plejede nemlig at bare nærmest sætte sig fast derinde i den her lille fake trærod.
herinde et sted, fordi der kunne han bare overhovedet ikke komme ind. Så sad hun bare derinde hele dagen. Kom ud, når jeg lige fodrede, og så gik hun ind igen. Det gør hun ikke længere. Hun kan godt sådan være ude, men hun kan ikke være i fred, som I kan se. Men han er ikke sådan ond ved hende. Han vil bare ikke lade hende være i fred. Men det er ikke sådan, han bider hende. Men det har jeg ikke set før. Altså det med stenen og hovedet. Jeg har nok set ham sådan pusse sig op og svømme ind foran hende. Men det der med sådan at ryste hovedet samtidig med, at han spytter sten, det har jeg ikke set før. Det var faktisk lige nøjagtigt det der, jeg sagde, jeg så nede, dengang de gik i... Ja, det må være det der... Det var nede ved Red Terror Aquariet, de gik. Tror jeg, nej. Eller var det her aquariet? Jeg kan faktisk ikke huske det. Det er også fuldstændig lige meget. Men det var faktisk lige nøjagtigt det, jeg så, at han lavede en redeplads til dem. Og dansede helt vanvittigt. Så det har jeg også set her nu. Så det er fremskridt. Det er altså en first time. Det er fandme fedt, mand. Lige der. Skal vi lige prøve, vi kan lige give det et kig. Om der rent faktisk, det fede ved det kamera er, at det kan zoome så meget, så man ikke skal sådan forstyrre dem. For lige så man går tæt på, så forstyrrer man dem. Prøv at se her. Nu er han mere interesseret i mig, end han er i hende, fordi at... Mad? Det er ikke meget, der er. Det er sgu ikke, fordi det er en kæmpe fordybning. Det er først, når man sådan begynder at kunne se glasset, så ved man, den er der. Når han graver sådan frem, så når glasset er der, så ved man, den er der. Men han er klar på ting. Det er fedt. Tænk, hvis jeg får trimakulatormunger. Det ville simpelthen være det fedeste. Kæft, jeg har været igennem meget med dem. Både med at få hunden, men også bare ham, altså. Så han har været ved at dø flere gange, og jeg har været ved at sælge ham 100 gange. Nå, cool. Og det var sådan set det. Det var alt ude i garagen. Så har vi simpelthen fået et overblik over det hele. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvad jeg lige gør med huler. Og jeg kunne faktisk godt måske tænke mig, jeg ved godt, det ville være lidt ondt af mig, men jeg kunne måske godt tænke mig, og det beklager jeg, altså I har jo i forvejen noget trærodstema kørende herinde. Der er en, der er blevet banket der. Nu er de alle sammen kommet ud for at tjekke om mad. Der er nogle af dem, der ikke har det så godt. Har de egentlig ikke alle sammen den der plet ved finnen? Er det alle sammen 100? De har alle sammen den der plet ved finnen. Det er ikke en 100% indikator, men de har alle sammen den der mørk plet. Prøv lige at vente. Sig mig gang, er det 400 så? Fordi der er en heri, som jeg ved er en han. Han har i hvert fald en han-konkurrent herinde. Nå, men det jeg siger, det er, at de her trærodstema der, skulle man fjerne den der. Altså, jeg skal jo i sidste ende kun have et par, og de har mere end rigeligt gennemsted i den der. Ja, se, nu fyrer de bare ind og gemmer sig. Men der er altså en han mere. Er du en han? Det er bare fordi, så kan det... nu skal du ikke slå dig selv. Lad være med at slå dig selv. Spørgsmålet er, om jeg kun har... Fordi jeg så, der var 4 ude der, som var blege, og de havde alle sammen det sorte i rygfinden. Ikke også? Så nu er mit spørgsmål, har jeg så egentlig 400? Og jeg tjekker lige hurtigt, om der er noget herinde i, fordi det har jeg prøvet. Altså, de sætter sig sådan fast i det. Jeg skal lige have de her hvide sten ud, fordi hvis det skal ind til de mørke sten, så behøver vi ikke lige have hvide sten i. Tak for det. Nå, men jeg har prøvet flere gange, at de sådan kiler sig fast i enden af pyntet. Altså sådan kiler sig fast. Og så er det altså ikke... Og så går man ind med pynten, og så kan man bare høre den fisk, der falder ud af det der pynt der. Okay. Right, nu kigger vi sgu lige, nu når vi er i gang. Nu har vi alligevel skræmt dem ved at sætte hænderne hernede i. Nu kommer han nok ikke ud og får mad igen, ham der. Nu er han skræmt fra ud af sandet, så han er også lige blevet tryg ved mig. Okay, der er en masse sten her i, men jeg tror faktisk ikke, der er nogen fisk her i. Jeg skal lige have de her sten ud. Det er godt, så kan vi lige se, hvad det er, vi har med at gøre, om vi rent faktisk kan kende forskel. Så nu der er de selvfølgelig skræmt fra videre sands, men min hand derinde, han er altså stadigvæk flot mørk. Han ligger stadigvæk derinde og er flot mørk. Så det er bare så klokkeklart en han. Men har vi en til af dem? Det er mit spørgsmål. Okay, nu er der ikke flere gemmesteder. Nu skal jeg lige sikre mig, at der ikke er nogen, der kiler sig fast i den her. Er der det? I don't think so. Bum. Så, hvad har vi så? Vi har den store flotte han, der ligger der.
Så har vi en hund eller 2, der gemmer sig, der simpelthen bruger ham som gemmested. Det er nærmest som om han folder finnerne ud og beskytter dem, så han gemmer sig bag dem, eller de kan gemme sig bag ham. Der, det er den store flotte han. Der er simpelthen lige nogle hunder, der gemmer sig hos ham. Hold op. Det er begge 2 hunder, det der. Jamen, så er jeg faktisk lidt i tvivl, fordi det der, det ligner da også en hund. Hvor er den sidste han? Jeg ved altså, der var en stor. Har han gemt sig over? Har han gemt sig bag pumpen måske? Nej, der ligger en der, som er meget mørk. Der ligger en ved hans hale, der er ret mørk. Jeg tror altså, jeg har 2 hanner. Eller har jeg jo? Eller har jeg? Ja, jeg ved det faktisk ikke. Jeg er i hvert fald der, hvor jeg overhovedet ikke føler mig sikker. Jeg føler mig sikker, at jeg har den store han der. Det er vi enige om. Jeg tror faktisk næsten, de er for store til at kunne gemme sig i den rod her. Så jeg ved ikke lige, hvor meget mening det giver at lægge den der. Men så kan de da gemme sig bag den, om ikke andet. Ikke sandt? Ikke sandt? Okay, vi lægger den der. Eller hvad? Skal vi lægge den sådan her? Det er måske pænere. Går der lige lidt designer i den. Sådan der. Og så er den store. Altså, jeg skal jo egentlig kun have 1 par. Og de har mere end rigeligt i den her. Det gemmested her. Bum. Smider lige planten hen og står ordentligt. Bum. Den her Buddha har jeg fået af en fan til et meetup. Faktisk meget cool. Hjælkeganten. Og så gemmer jeg den her. Den har nogle gode store huller, som man siger. Han kan ikke komme herind uden at riste sin krop. Ja, det er Trimaculatoren rimelig ligeglad med. Han presser sig bare igennem. Men Texas, han kan ikke komme herind. Men det kan hunden helt sikkert. Hunderne. Så den tager vi, og så er jeg virkelig ked af det, boys. Men jeg er så også lidt træt, at de ikke passer sammen i farven, for det er meget lys, den her. Og jeg er virkelig ked af det. Jeg ryster lige alt det her sten af. Ryster. Jeg beklager virkelig meget, men den snupper jeg altså lige fra jer. Fordi så har vi nemlig... Jeg kunne faktisk godt være fristet til, nu når vi er i gang, og så tage dragestenene og flytte herud. Vil det være grimt? Nej, det kan godt være, det er for meget af det gode. Den fungerer fint, den grotte der, i hvert fald til de mindste af dem. Men de har meget lidt at gemme sig bag nu, og det vil nok også trække op til noget aggression, så det kan godt være... Jeg kunne godt komme dragestenene her. Hold da. Hvad helvede? Ej, de har bare sat sig fast under den her. Hvor er det sindssygt. Jamen, så har vi da en pump, der er på overarbejde nu. Hold da kæft, det var bare pøller. Det var bare pøller, der alt sammen var samlet. Den her, den har været sådan et nærmest sådan en solfanger, bare for lort. Alt lorten, det er sådan er kommet ind under den her, og så er det siddet fast der. Nu håber jeg sgu da ikke, de dør. Det bliver noget af et ammoniak-spike, eller hvad det er, man udleder i vandet, når man gør det der. Altså, jeg kunne godt komme dragestenene hernede. Det ville jo så ikke rigtig give dem nogen hule. Men det ville give dem noget at gemme sig bag. Jo, jeg kunne selvfølgelig lægge dragestenene sådan, at jeg laver huler. Ja, så tager jeg også lige den her op. Fordi det skal passe sammen. Og jeg synes faktisk heller ikke, at dragestenene var særlig pæne til det setup, der er indenfor. Der var for mange farver, fordi bundlaget er både hvidt og sort derinde. Og dragestenene er sådan lidt gul og rød, og ja, jeg kan ikke lide det. Så der har vi banden. Lidt i tvivl om, hvad vi har med. Jeg tror godt nok, jeg har et overtal af hanner. Så jeg skal virkelig passe på, at jeg ikke mister en af hunderne. Og det er også derfor, vi skal have det gode gemmesteder i. Fordi at hvis ikke der er gode gemmesteder, jamen, så kan hunderne ikke komme væk fra hannernes aggressioner. Fordi de bare vil parre hele tiden. Og så ripper de. Ja, og jeg har en stor murspand indenfor, der kan jeg bære dragestenen i. Så kommer de altså herud. Vi prøver det lige, ser hvordan det ser ud. Og herude, der har vi også hvidt og blåt lys deri. Fuld blåt lys deri. Rødligt lys deri og gulligt lys deri, så vidt jeg husker. Så jeg tror faktisk, de er sådan lidt gule, lerfarvede dragsten måske faktisk kunne være ret pæne her i. Man skal bare passe på, at de ikke minder for meget om fiskenes farve. Og dragstenene er jo sådan lidt gullige i det. Og det bliver de jo også. De bliver sådan fuldstændig gule. Endnu mere end hun gør. Ja, hvor er du egentlig godt af hende? Så står jeg her og blærer mig med, at I altid svømmer sammen. At de bliver mere gule end hende der, tror jeg faktisk godt, jeg vil sige. Kæft, hun er så også flot lige nu. Hun er også en grovæder.
Han får nærmest ikke lov til at få noget mad. Hvilket er et godt tegn, at han ikke bare bøller hende væk, fordi det kunne han jo godt, hvis han ville. Men det er sgu hende, der sådan lidt virker til at have skoene på. Det fortsætter nok ikke, fordi han bliver jo næsten en halv meter, hvor hun bliver sådan 25. Så han bliver et monster, men de vokser virkelig langsomt. Ej, hvor er det fedt. Fedt par. Og så I skal virkelig også huske, det her det er 900 liter, ikke også? Hvis I smider dem her i en... Hvis I har en 250'er for eksempel derhjemme, hvis I smider dem ikke også... De virker bare små, fordi de går i så stort et akvarie. Men I kan se min hånd her. Han er næsten lige så lang som min hånd. Det er altså nogle store fisk. Det er bare fordi, de ser så lille ud i sådan 900 liters. Det siger alle, der kommer herind også, at de er godt nok noget større i virkeligheden. Det er svært sådan at bedømme. Nå. Jeg har nogle ruiner nu. Skulle jeg egentlig tage den lille med her? Kan hunderne... Jeg tror sgu ikke, de kan. Okay. Alright. Ja. Okay. Ja. Okay. Yes. Ja. Okay. Jamen, ja. Super fedt. Ja. Yep. Jeg tror til gengæld faktisk godt, at de kan komme ind i hulen nu. Lad os prøve at se. Ja, nu er der i hvert fald kommet et noget større hul i den. Det kan godt være, at de er kommet derind nu, men jeg tror ikke, det er en god idé, fordi de kommer nok til at skære sig rimelig voldsomt, fordi det er røvskarpt det her. Så det. Sådan kan man også lige udvide hulen. Udvide grotten, hvis man har lyst til den slags. Ja, det er da super fedt. Spørgsmålet er, om jeg faktisk lige skal have fejret eller støvsuget det her, fordi hvis Emma hun kommer herind og løber de røvskarpe, alle de her små stykker. Så det. Så fik vi da også lige prøvet det. Jeg tror faktisk bare næsten, jeg smider lortet ud. Fordi at de kan simpelthen rive sig så meget på det. Hvis de svømmer ind og ud af døren, og han er efter dem. Det duer ikke. De skærer sig. Nå! Så det. Så er det afgjort. Sæt lyset ordentligt her. Bum bum bum. Bang. Nu kommer ham han der bare aldrig ud igen. Jeg har lige bladret mig med, hvor sådan selvsikker og ikke bange han var, og han altid var ude og aktiv. Ja, nu kommer han til at blive skræmt igen den næste uge. Ej, må det ikke det bare lige indtil jeg fodrer første gang. Nå, uden at tabe ting og sager, det er altså lidt svært med et kamera altid i hånden. Jeg tror lige, jeg stopper med at optage, for ellers så taber jeg også dem her på vejen. Alright. Jeg kan lige se, at han har tævet hende herop nu, og hun har også sår i panden. Ja, det er super godt, at jeg skrider til action nu, fordi at jeg ser, hun har sår i panden, hun gælder kraftigt efter vejret. Har vi så sådan en lille skade på øjet. Det er på tide, jeg tager action, fordi du er lidt nederen. Så huler. Og så skal vi lige have dem derover, og så skal vi have dragstenene ud. Yes. Og ved I, hvad jeg faktisk kom til at tænke på helt genialt? Den hul her, som de ikke kan bruge, fordi de er for store til den, som faktisk passer meget pænt i farven til dragstenene. Den her studenterhue til fiskene, nej, den her hul her, den passer da super fint til de der Friedrich Starli derude. De kan sagtens gå ind der. Så den tager vi da lige med til dem. Så har vi den fine hule til hunden, hvis hun vil bruge den selvfølgelig. De er super fede, de her dragesten her. Men ja, altså jeg kan godt lide stenene, men jeg synes faktisk ikke, de passer ind her. Jeg tror, jeg bliver... for satan, de er tunge. Jeg kunne jo også lade være med at filme alting. Lidt over bakke og tage dem med en hånd. Sådan er det. Satan er en ordentlig sten. Jeg skal bare lige passe på, at de kan også godt være lidt porøse i hullerne, som man siger. Så jeg har prøvet, at der knækker sådan et stykke af dem. Hvis man taber sådan en 10 kilos dragesten ind i en akvarieglasside, det er ikke det bedste i hele verden. Så. Ja. Hvad er det for et hul, der er her? Det har jeg ikke set før. Er det han, der har lavet det? Hun gemmer sig helt ned i det. Det har jeg slet ikke set.
Er det noget, du har lavet? Måske. Nå. Jeg tænker, at jeg lige laver det her akvarie færdigt. Hvad fanden er det? Det er ikke særlig pænt pynt, det der i hvert fald. Jeg tænker, at jeg lige laver det her akvarie færdigt. Jo, jeg har da helt glemt at sige. For pokker, det er helt glemt at sige. Det glemte jeg helt. Jeg snakker om den her renovation af akvarier. Jeg har sgu da fået store FX4 pumper på. Prøv at se, som de går amok. De pumper bare vand ud. Det har jeg fået sat på derinde, og jeg har også fået den sat på her. Prøv lige at se, hvordan de bare pumper ud. Det er seriøst de bedste pumper. Altså, de kan bare noget. Jeg havde godt nok nogle lille børneagtige pumper før, og jeg var bare ikke tilfreds med dem. FX4 har jeg på dem her, og så de helt store akvarier, der har FX6 på. Det synes jeg fandme fungerer. Så jeg har simpelthen skiftet pumpe, imens akvariet kørte, og der var fisk i akvariet. Det har jeg ikke prøvet før. Så jeg gjorde det, jeg skar hul i 3D-baggrunden heroppe. Der skar jeg sådan et firkantet hul, sådan at bøjlerne, fordi de går jo over akvariet og klikker sådan på ryggen af akvariet. Hvis det er akvarieryggen, så klikker bøjlerne jo på her. Men akvariebaggrunden gjorde jo, at akvariet var så bredt. Så jeg skar sådan et hul ind i baggrunden heroppe, sådan at bøjlerne de kunne gå på. Og så skiftede jeg det simpelthen, mens akvariet kørte, og der var fisk og det hele i. Og jeg tror også, de er rimelig glade for det. Jamen, det er bare så vild en fisk. Det er en meget almindelig fisk i handelen. Den er slet ikke sjælden. Men hold kæft, hvor er den bare pæn. Og det er det samme med Rivolatusen, Green Terroren derude. Den er også meget almindelig i handelen. Men hvor er de bare flot. Det er ikke så tit, man ser dem store. Men når man kommer hjem til nogle fiskenørder, der har haft dem i mange år. Men ham der har jeg jo faktisk skruet op fra lille. Så havde han lige en ferie, og så kom han tilbage. Okay, så her kan der i hvert fald være en hund eller to i. Hvor man går ud fra. Jeg gør altid lige sådan her, så der ikke er noget luft. Noget luftlomme. Det her, det tror jeg bliver glad for. Det tror jeg bliver glad for. Den passer noget bedre her i farverne. Sådan der. Og så blev vi enige om, at den her kunne der også godt være nogen i. Og i starten, der vil de faktisk nok være der i hele tiden. Det gør heller ikke noget, så længe de overlever og har det sådan nogenlunde. Man har det selvfølgelig aldrig godt, hvis man er presset ind i en hule døgnet rundt, men sådan der-agtigt. Så kan de også gemme sig derinde. Hov, der var der en dragesten. Så skal vi have det der snask ud af den. Boom. Ja, jeg tror det bliver sådan noget der. Så er der også lidt mere swimming space. Det er ikke bare sådan noget der, det tror jeg det gør. Jeg tror bare det bliver sådan noget der-agtigt. Ish. Gør det ikke det? Det tror jeg faktisk bare det gør. Something like that kan måske lige ændre planterne lidt. Og så kunne der kunne godt bare være sådan et åbent område i midten, hvor de bare sådan kunne være. Jeg kan faktisk godt lide bundladet den der. Jeg har jo været lidt doven. Det der sand der, helt hvide Malawi-sand, har jeg jo også været her i, men så har jeg bare kommet noget fint, tyndt, sort grus oveni. Så nu er det sådan lidt blandet. I kan også se det her. Og det var fint, fordi så havde jeg sådan en helt hvidt, en blanding, og så sådan lidt hård, altså hvad hedder det, sådan grovt grus herover. Jeg tror, at det der, det er okay. Jeg tror det er fint nok, det der. Jeg tænker altså, det er okay, det vi har gang i her. Jeg tror, det er fint nok. Et eller andet sted, så tror jeg sgu, det er okay. Hvad siger I, fisk? Er I tilfreds med det? Jeg synes egentlig, det er blevet okay. Så skal vi bare lige have fanget dem derovre. Og smidt i også. Og hun kan sagtens gå i de huler der, det er super fint. Hun kan sagtens gå derinde. Og det kan han ikke. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om han kan snøvle sig derinde. Men han kan i hvert fald ikke komme derind uden at skære sig, tror jeg. Så de får noget fint helle. Ja, så skal jeg bare lige have fanget dem derovre. Og jeg bliver nok nødt til desværre at skulle have den der kæmpe store rod op, fordi de gemmer sig inde i den. Og den er lidt panglet, som man siger på nordjysk. Den er jølerne og panglet, den er lidt svær at få op af det der akvarie, fordi den er nærmest for stor til, at den overhovedet kunne gå ned i akvariet. Men sådan må det blive. Har I lagt mærke til, at der også er shimmer-effekt i akvarierne? Den her effekt, når solen den rammer havoverfladen, så bevæger havoverfladen sig, og så kommer der sådan noget shimmer-lys. Sådan, lyset det sådan hele tiden danser sådan. I kan også se det tydeligt her. Ikke?
Det har jeg også fået her i, fordi de nye FX-pumper, de virkelig bare smadrer overfladen godt og grundigt rundt. Jeg havde også en ekstra cirkulationspumpe til at sidde heroppe i hjørnet. Det har jeg heller ikke længere, fordi det er bare mere end rigeligt. Nå, jeg bliver sgu nok nødt til lige at hive den der rude op. Jeg er fuldstændig udmattet, kan jeg lige skal sige. Altså, jeg har lige brugt 5 minutter på, og jeg har haft den der rode helt op af akvariet, ikke også? Så jeg bare stået sådan her med begge arme. Hen over gulvet, og hen over en spand, og hen over et net. Jeg stod i 5 minutter og bare rystede den. Jeg kunne bare høre, at fiskene var derinde. At de sådan havde kilet sig fast i enderne af de der, de kan jo sådan, altså man kan, jeg kan ikke, altså de kan, som helt ned sådan i spidserne, de er jo hule. Og så er der boret huller i bunden af alle fødderne af roden, sådan at vandet sådan, og luften ligesom kan slippe ud af dem. Men de kan svømme hele vejen ned i gangene der. Og de er jo ikke så store, så det gjorde de. Så jeg har simpelthen stået og rystet den, og jeg var sådan til sidst, jeg kunne høre, at de var derinde. Den ene, den fik jeg rystet direkte ned i et net. Og så den anden, altså den ville bare ikke give op. Så jeg endte simpelthen med at fylde vand i roden igen. Jeg er lige kommet til at fylde lidt for meget op. Jeg burde nok bare gøre det her i bruseren. Men jeg mangler virkelig ret meget vand, så... Men ja, altså halvvejs, der bliver jeg nødt til at fylde roden op med vand igen. Og så... og så tage den op igen, og så begynde at ryste den forfra, for jeg var sådan lidt, du kan ikke overleve det her. Så jeg tog den op, rystede den, fik en af dem ud, og den anden var bare så stedig, jeg kunne høre, den sådan havde kilet sig lidt fast. Jeg kunne sådan en gang med høre finnerne sådan plaske lidt. Så jeg fyldte den op med vand igen, og så tog jeg den op og rystede forfra, bare for den ikke døde. Ja, så det var sgu en vaskeægte oplevelse, det vil jeg bare lige sige. Men ja, jeg kan da også lige vise jer. Kan I se mig mod? Det der, det er den almindelige sokkefarve, der er lige der, den lys. Det her, det er bare sådan helt gennemblødt. Det er de på begge to, fordi at der gik lidt sport i at ryste den der. Det var en våd affære, kan jeg godt fortælle. Det var helt hårdt. Det var en helt sådan kettlebell workout at stå og ryste dem der. Fy for helvede. Men nu lykkes det. Jeg tror bare lige, de der dragsten der, de tager jo rimelig meget volumen i akvariet. Og nu er de ude, så nu er vandstanden bare rigtig lav. Ups, tror jeg. Skal måske lige have en sidste omgang, og så er vi der. Sådan rent visuelt fiskemæssigt kan man ikke se forskel. Man kan stadigvæk bare se ham, der ligger her og hygger. Og det er fordi de andre, de har allerede fundet hulerne. Nu går der jo 4 dage. Der går ham og hende, som jeg tror det er. Og så går der forhåbentlig 200 mere, men de har bare fundet grotterne jo allerede. Hvilket er fint. Så har de altid et sted, de kan søge hen. Og så håber jeg lidt, at vi kan finde ud af at parre en af dem ud. Det er håbet. Det plejer nok at kunne lade sig gøre. Hunderne, de er virkelig fede, når de går i yngledragt. Så bliver de sådan helt... de bliver sådan lidt mere hvide. Jeg mener, de bliver hvide i den øvre halvdel af kroppen, og så buen på dem bliver sort, mener jeg. Jeg mener, det er hunderne. Det er lidt tid siden, jeg har set det. Jeg så det faktisk i mit store 900 liters akvarie, da de gik blandet. Altså dem og min Red Terror og min Trimaculatum. Dengang jeg havde det der store 900 liters, jeg har stadigvæk akvariet, men dengang det var blandet rovfisk, der så jeg faktisk en gang med dem, at de sådan begyndte at grave i sand, og den ene var sådan hvid i det og mørk, og de sådan var helt klar. Men det blev aldrig til noget, formentlig fordi at de netop gik i en 900 liters rovfiskbalje, hvor de ikke lige fik tid til den slags, fordi der var rimelig mange andre trusler. Ja. Bum. Kom du der, Emma. Er det Thor, der har lukket dig ind fra haven? Han kan jo åbne døre, Thor. Det er det jo nok. Hvilket er smukt, fordi at der er vist lidt vådt udenfor. Og fordi vi har fået lagt fliser i haven, så har vi mere jord, end vi har græs lige nu. Så du får helt våde poter, og så løber du rundt i jorden, og så tager du alt det jord med ind. Så lad mig gætte, du har trukket et sneglespor af jord efter dig. Er det korrekt forstået, Emma? Jeg tror, det er korrekt forstået. Så jeg tror lige, jeg tager mit akvariehåndklæde her, så går jeg lige en tur efter dig. Ja, det kan jeg da allerede se nu, Emma. Du har sat fodspor hele vejen. Emsen, hvad er det, Emsen? Nu skal du blive inde. Du skal... Nej, ikke ud. Ja, godt. For søren.
Ikke flere udflugter. Er det Thor? Ja, det er bare Thor. Det her, den lige hængende i håndtaget her. Det er Thor. Okay. Men. Ja, mine strømper havde faktisk været nok til at tørre det op alligevel. De fungerer jo som karklud. De er jo fuldstændig våde. Jeg tror, jeg bliver glad for det der. Det tror jeg gør. Jeg er også sådan lidt... Jeg synes, han ligger meget på bunden. Altså, han virker sund. Han spiser også. Det er også kun lige nogle dage siden, jeg har fået ham. Men han ligger meget. Jeg synes ikke, han svømmer så meget. Men jeg ved ikke. Han ser nu ellers fint nok ud. Han kommer jo fra en butiksbalje. Sådan et stort... Jeg tror faktisk, det var 900 liters også måske. Noget der omkring. Hvor der måske gik 30 store fisk. Som altså i hans størrelse og også større. Og jeg kan også se, at han har et enkelt sådan hvid pletsår på finnen heroppe i toppen lige der. Og hans halefinde var faktisk også nippet i, så han kommer fra et hårdt akvarie. Jeg synes, det kan også være, at han bare lige skal vende sig til det. Men han ligger meget der, i stedet for sådan at svømme. Det synes jeg er lidt weird. Nå, men nu har jeg jo egentlig fået frigivet en balje mere. Det kunne være, at jeg skulle prøve at parre de der Freddies ud måske her. De vil også være rigtig flot dage. Og så med tiden, men altså jeg tænker, jeg har hele tiden lyst til at smide dem her over i det akvarie der. Så har jeg ligesom almindelige Texas, og så har jeg Red Texas, men jeg tror bare, jeg beholder dem i det her akvarie så lang tid som overhovedet muligt. Det kan de sagtens. De kan sagtens gå her i nogle måneder, tror jeg. Også bare fordi nu har jeg fået den her mega kraftige FX4 på, og dens indtag er altså lidt mere hissigt end det de er i lige nu. Det er jo sådan en børnepump, der sidder der. Sådan et 54 liter starterakvarie. Altså så den der pump vil legit kunne suge dem ind. Jeg tror ikke de kan svømme fra den, når først de kommer tæt nok på. Det er ligesom begivenhedshorisonten på et sort hul. Du bliver altså bare suget ind. Men det er fedt det akvarie her. Jeg kunne faktisk godt lide at jeg fik flyttet roden lidt til venstre, og det gjorde det pænere, synes jeg. Yes. Så nu må vi se hvad der sker der. Nu har jeg i hvert fald en hel spand her med dragesten. Så kommer vi lige hulen ovenpå. Den bliver de glade for, tror jeg. Det skal jeg helt sikkert nok tabe på vej ud af garagen. Jeg tror lige, jeg lader være med at filme, jeg løfter det, fordi jeg taber det bare. Yes. Han kiggede lige ind i grotten, som man siger. Han svømmede lige hen og kiggede ind. Ja, du kunne nok godt tænke dig, jeg kunne lige se, der var også en derinde. Men nej, nu skal de altså også lige have lov til at finde noget fred. Så det må du lige lære at leve med, at de rent faktisk kan komme væk fra dig nu. Det er rovfiskecykliet par 101. Det er virkelig the basics. Altid lave gemmesteder til din hund, som han ikke kan komme ind i. Ellers så you're gonna have a bad time. Prøv at se, som han puster sig op. Når han lige hæver finderne, ikke også? Kan I se, hvordan han lige svømmede foran grotten, og så pustede han sig lige op. For lige at vise sig. Det er også derfor, jeg håber, det er hunder og ikke hanner. Der må være en af dem i hvert fald, den hund. Men nu ser vi. Nu giver vi dem nogle dage. Og de skal virkelig have nogle dage. Altså jeg gætter på, at der går dage, før de overhovedet bare kommer ud og kigger. Men så længe de bare lige kommer ud, når der er mad og sådan, så skal det nok gå. Så ser vi, om ikke de falder til. Altså jeg er sådan helt i tvivl, om det kan være i akvariet, men det kommer jo fra et 325 liters akvarie til et andet 325 liters akvarie. Akkurat samme Aquastabil 325. Reklame. Så det burde jo kunne være der, men hold ferie. Nu man kan bare høre duk. Nu styrketræner jeg jo en lille smule. Og det er ikke fordi det skal lyde som et flex overhovedet. Fordi det er det ikke, for jeg slap. Men det skal lyde som om, at jeg ved godt sådan omtrent, hvad håndvægte vejer, okay? Og jeg vil skyde på det der. Jeg har håndvægte helt op til 40 kilo. Jeg bruger dem ikke. Men det her det er i hvert fald 30, hvis ikke 35 kilo. Det føles som om mine fingre er ved at blive skåret over af metalgrebet, når jeg løfter dem. Jeg tror, det skulle godt være det 40 kilo. Men det gør nok mange kilo sten, som vi skal have i. Og derfor skal jeg nok også lige have en lille skål klar til at skovle vand op herfra. For I så, hvordan vandstanden den faldt sådan en del indenfor. Her der kommer den jo så til at stige sådan en del. Fordi vi skal have alle de sten i. Men jeg tror det bliver pænt. Nu står jeg så bare lige og tænker.
inden jeg kommer pynt i, som de kan gemme sig bag, burde jeg så fange... de går helt amok, Kubas, de glider under mig her, de er bare sådan, mad. Jeg har faktisk heller ikke fodret dem i det, jeg er bare kommet herud for at filme. Burde jeg fange de der Freddy's, som ikke skal gå der? Prøve at få en han og en hund til at gå sammen. Og så sætte de andre indenfor i en periode. Finde ud af, om jeg har et kompatibelt par. Og så komme af med de andre. Det burde jeg jo nok nu, når jeg rent faktisk har muligheden for det. Plus, jeg skal jo have vand ud derfra, så jeg kan lige så godt lige tage en spand vand. Komme dem der i, og så smide dem indenfor. Så skal jeg godt nok have den der rod op igen, når en gang de skal ud, fordi de kan gemme sig dernede. Men det kan jo også være, at der sker det, at dem jeg smider indenfor, at der er en hund iblandt der, og de ender med at blive kompatible. Jeg vil bare helst have det den store han, fordi at den største i gruppen er jo formentlig også den, der bliver størst. Ja. Og størrelsen er bare, det har noget med størrelsen at gøre, det har det. Jeg kan lige så godt fylde det akvarie op. Når ikke der skal gå noget der i lige nu, så kan jeg lige så godt fylde det op. Så det gør jeg. Jeg tror, jeg smider det her smadrede grotteværk ud, som jeg har ødelagt på kamera. Som en idiot. Så kan de være der i. Hold da op, jeg er blegere, end jeg plejer. Okay, jeg har taget en beslutning. Den helt store han får lov til at blive med den lidt mindre der. I kan se, den er noget blegere, slet lige så gul og mørk, som han er. Ikke? Også den der. Jeg tror nok, det var den samme, som han også prøvede at være sammen med før. Og så den helt lille mørk der. Jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg tror, jeg lader ham blive sammen med de to mindste. Okay? Og så de to andre mellemstørrelser, hvor den ene i hvert fald er en han, og jeg ved ikke, om den anden bare er en stor hund, eller også en han. Ja, lige nu ser det jo faktisk ud, som om han er noget mørkere, hvor hun er noget blegere. Men det er win-win, for nu sætter jeg de her to indenfor, og så lader jeg ham blive med de to der. Og så håber vi på, at nogen af dem, de parer sammen. Den ene eller den anden, det er sådan set lige meget. Nu er vandet selvfølgelig sådan lidt grumset and stuff. Hvorfor er det, den er så skæv, den her gimbal? Hvad er det, du har gang i? Hvorfor er du så skæv? Er du okay? Det må I lige leve med, at den er skæv. En gimbal, som skal forestille at holde kameraet lige... Prøv lige at se akvariet luftet. What? Nå. Ja, så vandet er lidt grumset og sådan nu, men jeg synes faktisk, det passer super fint heri. Og grotten der er helt perfekt størrelse til dem også. Det tror jeg, de bliver glade for. Så må vi bare se, om det bliver en great success. Jeg er i hvert fald godt tilfreds med det. Lad os få dem her indenfor i deres nye hjem. Jeg synes, de minder meget om hinanden i udtryk, de to fisk der. Lige dengang jeg fangede dem, virkede den ene lidt mørkere og sådan, men jeg skulle bange for det to hanner, men de kan lige så godt gå her i, mens vi lige finder ud af det. Det her, det er i hvert fald en han. Det er den anden store han. Ham her bassen. Har nogle flotte mønstre. 100% det er en han, det der. Ja. Og det her er altså også. Det her det er altså også en han. Den har allerede den der pukkel ved hovedet. Den her pukkel her, ikke? Den har den allerede. Jeg tror, det er to hanner. Men så er det måske også godt nok lige at få fjernet dem, få fjernet konkurrencen, altså lad ham den store han, den største han, lad ham koncentrere sig om de kvinder derude, eller i hvert fald forhåbentlig en af dem er en kvinde. Så må vi se. Jeg er ret sikker på det her, det er bare to hanner. Men det er godt nok, at jeg lige har nogen i reserve, fordi at, det er jo ikke sikkert, at projektet ude i garagen lykkes. Og så kan de gå her, det er faktisk også et flot farvesetup, der er faktisk meget pænt til dem. Ja, det er 100%. Ham der, det er i hvert fald en han. Det der, det er en han. Så er det bare lige dig, og du er også en han. Ellers så er det i hvert fald en stor hund. Og altså, jeg har også haft sådan mine anelser, fordi man skal også passe på med at sige, den er lille, det er en hund. Fordi især når de er så små, fordi de kan altså godt vokse sådan rimelig meget i tandem, indtil de når en vis størrelse, hvor hannerne sådan virkelig trækker fra. Så det kunne altså også godt være en stor hund, som bare har fået masser af adgang til mad, måske fordi at han har ladet hende spise, hvor de andre
hanner måske ikke har fået så meget adgang til mad, fordi de er blevet tævet væk. Så det er ikke til at sige. Nej, jeg tror det er 2 hanner. Jeg giver det en uge eller 2, så må vi lige se, om der er sket noget nogle steder. De er i hvert fald gamle nok til at yngle nu, det er jeg ret sikker på. Jeg har bare ikke rigtig set nogen af dem give tegn til noget. Og det er jo altid den nemmeste indikator. Hvis de rent faktisk begynder at danse og give tegn og vil parre og sådan noget, så ved man jo ligesom, hvad man har med at gøre. Men dem her, de har ikke givet tegn til andet, end at de vil slås. Og det er også derfor, jeg tror, jeg har en 3-4 hanner. Men nu må vi se. Ja. Jeg vil rent faktisk have fodret nu. Jeg synes, jeg teaser min fisk lidt derude. Jeg har simpelthen været der så meget, og jeg har gået op af glasset og det ene og det andet, og ja, det er lidt synd for dem. Nu skal de rent faktisk fodres. Jeg skal også til at have gjort det. Tiden den flyver, når man har det sjovt. Hvor lang er den video her egentlig? Jeg synes, jeg startede kl. 11 eller sådan noget. Klokken er her lidt nu. Hvor lang tid er de filmet? Tiden flyver, når man har det sjovt. Men ja, hvis jeg rent faktisk skal nå at fodre dem 2-3 gange, så skal jeg da også til at have det gjort. Det giver ingen mening at fodre dem nu, og så igen om en halv time. Det plejer nemlig at være sådan, at lige der omkring, når jeg kommer hjem med børnene, sådan hen over eftermiddagstiden, så er det sidste gang jeg fodrer. Jeg plejer altid at gøre det sådan rimelig tidligt om morgenen, så måske lidt over middag og så eftermiddag. Ellers så bliver det sådan formiddag eftermiddag. I hvert fald gerne 2 gange, men når først klokken den sådan har slået eftermiddag, og der også begynder at blive mørkere, så kommer jeg ikke herud igen. Så der synes jeg altså, vi har lidt mere. Der har vi ham, den store han, ikke? Det der, det er den han var sammen med sidst, som jeg altså vil vurdere er en hund. Og så er der den helt lille, som er meget mørk, men aner ikke hvad det er. Det kan være alt muligt. Jeg tror altså det der, det er en hund, virker også sådan lidt mere spids i det, har slet ikke den der pukkel, ligesom han har. Jeg tror altså det der, det er en han og en hund. Nu må vi se, om det kan føre til noget. Under alle omstændigheder, tak fordi I har set videoen. Det har været en fornøjelse. Vi ses i den næste. Jeg håber I vil like, smide en kommentar eventuelt, hvis I har nogle spørgsmål. Et eller andet, så kan det være, at jeg kan tage dem med i næste video. Det er altid hyggeligt lige at høre fra jer. Og så ser vi på det. Der sker jo altid noget. Hvem ved, det kan være, at de rent faktisk er begyndt at lægge op til noget i næste video. Det håber vi. Ja, I er sultne. I know. Jeg kommer nu for sådan. Tak for at I set videoen. Prøv lige at se her. Hvad var det, jeg sagde, når først man kan se glas? Hvad satan? Lur mig, om ikke jeg kan se glas nu.